Jeg har jo i år været på besøg 4 gange, og det er 5. gang i dag, med generalforsamlingen, og jeg har set mange forskellige klassetrin. Næsten alle klassetrin i år, faktisk stort set alle, ja. Og det nye i år har været, at jeg har ført tilsyn med fællesskaber. Det har jeg været sådan en aftale med ledelsen, at jeg skulle prøve at kigge ind i fællesskaber på skolen. Og derfor har jeg været en hel dag, da der var Vennely, altså da de havde omdannet hele skolen til en by. Det var en fantastisk oplevelse, fordi det var jo mange fag, der var integreret i den dag, jeg så. Og mange værksteder, meget produktion, butikker, borgerservice, bank osv. osv. Men jeg har selvfølgelig også set de ting, jeg skal se, nemlig dansk, matematik og engelsk. Og jeg har set dansk i 3. klasse, og jeg har set dansk på den dag, der hed Vennely. Jeg har været i matematik i 0. klasse og i 8. klasse. Jeg har set naturfag og set deres værksteder. Jeg har også været inde og se engelsk i 5. og i 6. og i 9. klasse. Fantastisk, dejligt, godt niveau, fagligt niveau, de har. En anden ting, jeg også har kigget ind i år, det var de her familiegrupper i 0., 1. og 2. klasse. Hvordan de arbejder på tværs af alder og skal lære at samarbejde. Det har også været en stor fornøjelse, må jeg sige. Den demokratiske dannelse, som jeg også altid kigger ind i, den foregår jo både i klasserne, uden for skolen og på hele skolens grund. Selvfølgelig har skolen elevråd, der er velfungerende, men jeg vil sige, kernen i hele demokratiet, det er samtalen, og den måde, som lærere og elever taler sammen på, er meget, meget vigtig for mig at se. At man faktisk taler med eleverne, man tager dem alvorligt, man lytter til dem, man forstår, hvad de siger, og man prøver at tage det ind. Skolen er rigtig, rigtig god. Dygtige lærere, dygtige elever, dejligt sted, god stemning. Så jeg vil bare sige tillykke med det, og held og lykke fremover til jer alle sammen. Tak for denne gang.